Bien. Ya. İdeal kısmı hakkında değilim ama religiyosite, spiritualite de böyle şekilde. Altså, der kun en Gud. Det er ikke sådan, at jøderne har pengene, og Jesus har kærligheden, eller der er to guder, eller tre, eller fire, eller fem. Og Gud har aldrig gået på jorden. Selvfølgelig er Jesus ikke Gud. Men inden for kristendommen er det okay, at tro man er Gud, hvis man bare, fordi det handler jo kun om kærlighed. Og det er der ikke noget forkert i. Det er det eneste, man må dyrke, ifølge Jesus. Altså, man må dyrke det. Alt med måde, og hver ting til sin tid. Og i begrænsning viser mesteren sig, som Gud sagde. Men det er sådan lidt noget af det andet. Og man kan godt være godt menneske, uden at tro på Gud. Men Gud er ikke noget, man sådan, snakker for så meget om. Det er noget, man har et personligt forhold til. Og som gerne skulle hjælpe en. Hvis det er noget, der dominerer en eller et problem, så er noget galt. Og der er kun én Gud. Der er ikke nogen djævlen, eller Jesus er Gud, og bla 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 bla, og råben og skrigen. Der er ingen magtkamp. Der er ikke noget at rafle om. Der er kun én Gud, han har altid været Gud, han har altid været det. Og på den måde, så er han jo skabt til, ligesom dronningen er skabt til at regere et eller andet lort. Og så er der ikke noget magtkamp. Så er der ikke noget at rafle om. Han er skabt til det. Han er ikke interesseret i magt. Han er ikke interesseret i at slås om noget. Han er pisselig glad med det. Han har magt, og han er ligeglad. Han behøver ikke at bevise noget, ligesom Lars Løkke eller Rasmus Seebach. Han er ikke popstjerne. Han er ikke politiker. Og han har ikke noget at bevise. Han er skidelig glad med magt. Det har han masser af. Og der er kun én. Det samme Gud, jøderne og muslimerne og alle mennesker tror på, hvis de tror på Gud. Og det skal Jesus ikke komme og forvirre os med. Selvfølgelig er det rart med social bevidsthed og være god mod hinanden og alt det der. Ellers er vi ædt hinanden i dag. Det er godt, Jesus har levet. Selvfølgelig er det det. Og han er død for vores skyld og alt det der. Men der er ikke noget at rafle om. Der er ikke tre eller fire guder. Der er kun den samme Gud, der altid har været og altid vil være. I hvert fald tager han en eller anden dag beslutter sig for, at nu gider han kraften ikke også mennesker mere. Ja, og alt det der ræsen rundt efter magt og over andre mennesker, uden at have en skide kontrol over sig selv, som Alexander den Store sagde, kan du kontrollere dig selv, kan du kontrollere hele verden. Jeg vil sige det om, lidt venten lidt om at sige, har du fred med dig selv, har du fred med hele verden. Og der er ikke noget at rafle om, som sagt. Der er ikke nogen magtkamp. Der er kun én Gud, hvis der overhovedet er det. Det har vi lov at tro på, og man kan langsomt komme til tro og blive mere og mere sikker. Man behøver ikke at hisse hinanden op, og Jesus har vist sig for et menneske. Jamen, det var da utroligt. Han skulle sgu da vise os for os alle sammen, den konge, mand. Det er da været lort og skinhelige pisser fyrer af. Det er frygteligt, at han har vist sig for et menneske. Vist sig for et menneske. Det er ikke særlig godt. Han skulle vise os for os alle sammen. Og gøre noget for os alle sammen. Det er ikke særlig smart. Eller noget stort at vise sig for et menneske. Og der er kun én Gud, og det er ikke Jesus. Men det gør ikke noget, som sagt, inden for kristendommen og tro, man er Gud. Det er alkemi, det er meget almindeligt. Det gør mange mennesker. Og det gør man især i katolske lande, og det gør ikke så meget. For det er jo kærlighed. Og der er lige masser af. Så det kunne vi lære lidt af. Og for eksempel en romer kan man jo ikke lave om på. Han går ikke rundt som en svensker og ikke må drikke og ikke må dyrke sex. De lever sgu alligevel. Og så kan vi også lære noget af. Men der er kun én Gud. Og det er den samme Gud, der altid har været og altid vil være til alle dage til ende. Indtil han ikke gider os mere og smadrer helt lortet. Så det skal I behøver ikke slås mere om. Der er ikke noget at rafle om der. Det behøver ikke skændes og slås om. Eller fordi I meget små mennesker så går og dominerer hinanden og rave til jer med magt og ligesom Lars Løkke og alle mulige mærkelige måder og for at ødelægge sit eget land. Ja. Så der er ikke noget at rafle om der. Hvis man er ærlig over for sig selv og hele verden og siger tingene lige ud. Og det gør jeg. Der er mange, der elsker mig for det, og der er mange, der hader mig for det.
Og der er også folk, der er jaloux over, at jeg overhovedet tør sige sandheden lige ud. Men det gør jeg. Og Jesus er ikke Gud. Og det er kristne heller ikke. Gud har aldrig gået på jorden. Det kan være at sige sig selv. Han er hele universet eller sådan noget. Han er langt større end det. Og der er ikke nogen djævel eller nogen magtkamp. Der er ikke nogen raffel om. Og man behøver ikke studere bibler eller noget. Vi ved alle sammen, hvad det er. Det er selvfølgelig kærligheden. Og en, der passer på os. Og jeg elsker alle sine børn. Især hvis de overhovedet gider tro på ham eller gøre, hvad han siger. For selvfølgelig er han klogere end os. Og vi kan godt lade være med at slås om det. Det er ikke noget, man skal slås om. Og hvis man gør det, så skal man holde sig en kæft og gemme det i hjertet. Og som Jesus siger, tilgive dem til, de ved ikke, hvad de gør. De render rundt og slås om det nu om dagen. Det var sgu ikke det, han mente, vel? Det var ikke noget, vi skulle slås om. Det er noget, vi skal have fred og kærlighed med. Og tilgivelse. Så selvfølgelig tror jeg på Jesus, ligesom alle andre. Og som sagt, vi vil lede hinanden i dag, hvis han ikke havde været her. Men der er kun én Gud. Og han er den samme. Han er skaberen, bevaren og en, ligesom i et menneskeliv. Vi lever, vi bliver født, vi lever og vi dør. Bare et langt større mål selvfølgelig. Større dimension. Så og man kan ikke sådan stemningshyggeri gå og gejle hinanden op til at tro på Gud. Så er det jo ikke rigtigt. Så tror man ikke engang selv på det. Det er noget, man langsomt kommer til at tro på. Fordi man beder om noget, så finder man ud af, at det får man. Så næste gang man beder om noget, så får man det også. Og så finder man langsomt ud af, at manden er jo faktisk ikke djævlen eller noget magtdyr. Han er egentlig god nok. Ham kan man stole på. Ja, selvfølgelig. Hvis vi overhovedet kan fatte, hvem han er, så er han langt større end os, langt mere voksen og følsom, og elsker alle sine børn. Især hvis de vender sig om, hvis de har været uden noget snavs. Og så er hvis de opfører sig ordentligt. Og Jesus kom bare for at fortælle os, hvordan vi skulle leve med hinanden og opføre os ordentligt, for at vi alle sammen kan være her. Keine hekseri. Det er simpelthen meget almindelige menneskelige regler, og det var der også før Jesus, at man skulle opføre sig ordentligt, for at vi alle sammen kan være her. Så det er ikke så indviklet alt sammen, og der er ikke noget raffel om, som sagt. Der er ikke nogen magtkamp der. Og det er sgu bedre på den måde end politik og alt muligt terror og alt muligt lort og kage. Vi er nødt til at forstå det alle sammen. Det er meget simpelt. Der er kun én Gud, og han er god mod os alle sammen. Især hvis vi vender os om og beder om og hans nåde og hans kærlighed. Så ville jorden faktisk være et meget bedre sted, hvis vi alle sammen forstod det. Og ikke kaldte alle og jæve og døden, som vi tror på, og alt muligt lort og kage. Der er kun én Gud. Han er god, og elsker alle sine børn, især hvis de opfører sig ordentligt og beder om tilgivelse, hvis de ikke gør det. Og de er alle sammen lidt ret. Men der er ikke sådan en Gud der, og en anden der, og kristne har gået på jorden. Gud har aldrig gået på jorden. Og det er ikke dumt at tro på Gud. Og det er heller ikke barnligt. Det er mange voksne mænd. Grundtvig troede også meget på Gud, og det gjorde Kirkegaard også. Men altså, Kirkegaard var jo helt hen i vejret. Altså. Jeg læste 33 sider af forordet, og så gad jeg sgu ikke mere. Altså. Og der var ikke et ord under 15 bogstaver. Sådan kan man ikke snakke sammen. Man synes at sige tingene lige ud, og som de er. Stille og roligt snakke om tingene. Ja, det var så skolemester for i dag. Ciao.